Hej Simmer, og velkommen til en ny hyggelig lille speed build, jeg har valgt at lave. Jeg havde tænkt, at vi skulle have noget af den her nye romantisk have i gang. Så jeg har valgt at bygge en lille park, der er ikke særlig stor. Den har ikke taget særlig lang tid at lave. Så jeg vil egentlig vise, hvad det var, man kunne lave med den her stofpack. Selvfølgelig med min fantasi, men du kan også lave det med din egen fantasi. Sjovt nok. Hvis det er sådan, at min stemme lyder lidt ro, så er det altså fordi, jeg lige er stået ud af sengen for at indtale den her speciel... Ja, hvad vil jeg kalde det? Speciel optagelse til jer, da det jo i dag er søndag, og det er Valentine's Day. Og hvad skal I bruge jer søndag på? Skal I noget spændende? Skal I være sammen med familie, eller tænker I Valentine's Day? Det er bare det mest underlige ever. Det har jeg aldrig gjort noget som helst ud af. Altså, jeg skal være ærlig og sige, at jeg er heller ikke Valentine's Day tosset. Så vi tager ud og spiser i aften, og så er det ligesom det. Mere ligger vi ikke i det. Det gider vi simpelthen ikke. I hvert fald, så vil jeg ikke... sige så meget mere til den her video. Jeg synes, at det er blevet fint. Jeg er blevet glad for det resultat, jeg har kommet frem med. Og ja, altså jeg har forbrugt alle tingene i den nye stofpack. Selvfølgelig er der også noget fra de andre og sådan, fordi det passer jo sammen. Ja. Og så hygger vi ellers bare med at sætte en masse planter ind og sådan. Så jeg håber, at I alle sammen, I får en rigtig god søndag. Husk at passe på jer selv, og så ses vi i en anden video, hvor vi også bare hygger os. Men indtil da, hej hej.